det en fin tråd? Ja. Så er det ikke bange for ham? Ja, han er godt nok stor. Natasha på 4 år og hendes to søstre, Emma på 15 og Celine på 13, starter rundturen i Næstved sammen med mor Charlotte, her ved den enorme fladsåtrold. Trolden står over for byens rådhus og er en figur for et gammelt sagn om, hvordan Mogenstrup Ås og Munkebakken i Næstved blev dannet af en trold, der gik fra Fladså til Næstved med hul i en sandsæk. Fra trolden fortsætter vi til Susåens udløb ved den gamle industrihavn i Næstved. Her er der nu et stort grønt område, men det har skam ikke altid været sådan. Har der i 2001 været fridag i det hele lade, som landet? Frem for stor beton. Så i stedet for en stor parkeringskælder, er der nu igen rindende vand gennem Næstved, til glæde for både store og små. På Juletorv midt i byen står en meget lille rytterstatue. Faktisk er den ikke bare lille, den er Danmarks mindste rytterstatue. Manden til hest er Peter Bodilsen, der i 1100-tallet blandt andet stiftede et kloster i byen, men han er ikke så kendt af de to teenagepiger, vi følges med denne forblæste sommerdag. Hvad siger I til, at I har i byen med Danmarks mindste rytterstatue? Det ved jeg ikke rigtig. Jeg vidste det ikke. Jeg tænkte bare, statue. Ja. Så butikker. Og så til det vigtige. For er der noget, Amé har styr på i sin by, så er det, hvor alle butikkerne ligger. Og der er både mange butikker, men også enormt mange gader at holde styr på i Næstved. Der er meget i byen. Hvis man kan gå den vej ned, så kan gå op der, man kan gå der. Du går op her, og du går igennem derovre, og du går op, ned igennem derovre, og ned igennem derovre. Så er det butikker det hele? Ja. Og det kan man altid få en eftermiddag til at gå med? Ja. Et mere fredfyldt sted er Næstved Museum, der også ligger i gågaden i et gammelt sygehus og fattighjem fra det 14. århundrede. Både Celine og Amé har været museumsrødder, som er en klub for børn på museet. Så Celine har godt styr på de mange ting, man kan se og prøve på Næstved Museum. Og der er dukkehus og gamle dage og legetøj. Og der er stor udstilling. Ja, med dåbsdragter er der mange af. Og fint tøj og ikke så fint tøj. Til jul har de et gammeldags pynte juletræ. Åh ja. Og der kan man også, man har også kunne lave gamle slik, sådan noget med, man tog en æble og skrællede på gammeldags måde, og så hængte man det så op. Ja. Så var der sådan noget gammeldags slik. Ja, ja. Det var det. En dag i Næstved kan man hurtigt få til at gå. Og så har vi endda ikke været rundt og set de mange kirker, besøgt Næstved Storcenter, smuttet forbi Næstved Sø eller nærmet os Skavnø Slot og Herlufsholm Kloster. Det må blive en anden gang.